Så er der gang i butikken dernede. Æggeløg til 30 kroner eller 4. Vi har lavet et par testsejladser, og vi tror, at oddsene ligger til, at Peter Højbæk vinder. Et spændende initiativ, der er taget her med, at vi laver anderæs til hjælp for de institutioner, der er i Fredericia og omegn, at få noget økonomisk støtte til deres tiltag, især unge og børn. Mange penge er givet til børn. Fisker kommer på besøg Lions Clubs anderæs. Lastbilparkens største anderæs. Dernede. Så skal vi have lidt flere med at købe. Den unge. Jeg får dig ved også spille lidt på min fire.